Opgave 283 lyder følgende. Anbring sin beholder med væske til afkøling i et lukket rum, hvor temperaturen er konstant T0 i Celsius. Kan væskens temperatur T efter afkølingstid på T minutter, lille T minutter, beregnes efter følgende formel. Og den her formel er sådan her. Det er T er lige med T0 plus A gange med E i minus K gange lille t. Og det er formen, vi skal bruge. Og her er A og K konstanter. En væske, der har temperaturen på T, er lige med 80 grader Celsius, anbringes i det her rum, hvor temperaturen har, det vil sige T0, har 24 grader Celsius. Så det skriver vi her. T0 er lige med 24, og så laver vi lige to forskellige ting her, så det vil sige T1 er 80. Det vil sige, at når den anbringes i rummet, så har den 80. Og så har vi også en sidste ting, der hedder, at 8 minutter senere er væskens temperatur faldet til 60 grader. Så den kalder vi T2 lige med 60. Og det vi så skal finde ud af, er, at vi skal finde ud af konstanterne A og K. Og vi har nemlig også lidt mere tid end lille t1. Den er 0. Fordi det er temperaturen, eller tiden, når der er gået 0 minutter, så er det selvfølgelig 0. Og tiden, når der er gået 8 minutter, er 8. Nu har vi en masse række variabler til forskellige muligheder. Og vi skal finde A og K, som er konstanter. Vi har formen heroppe, og den lægger vi op igen. Men den her gang, så skriver vi 1 og 1 herover. Det vil sige, at jeg ikke lige gør det sådan her. Vi har T1 er lige med T0. Plus A gange med E i minus K gange T1. Hvis vi putter vores værdier ind i det her, så bliver T1 til 80, T0 til 24, A kan det virke, E det er ellers tal, det kan vi bare beholde som A lige nu, K vil heller ikke, og T det bliver til 0. T minus, og hvis T minus er 0, og det er gange med K der, så bliver det her egentlig irrelevant, fordi noget gange med 0, så bliver det 0. Og når ellers tal bliver opløftet i 0, så bliver det 1. Og så vil formen egentlig se sådan her ud. Vi får 1 her, hvor det stod her før, i stedet for alt andet. Gange A. Og så er det plus T0, hvilket var 24. Hvilket vil være lige med 80, fordi det var T1. Gør det lidt omvendt, men det er fint. Og så er det jo egentlig bare opgaven at isolere A. Og så får man til sidst A er lige med 56. Hvilket er første del af opgaven. Opgaven ved A. Nu skal vi så finde K, og det gør vi på en lidt anderledes måde, hvor vi tager den her formel. Den her gang bruger vi den anden del af formlen, det vil sige 2, hvor der er gået 8 minutter, så det er T2, og T2, lille T2. Og her så har vi nogle af det her samme som det her, sådan er det med 2, og så begynder vi at prøve at isolere K. Vi kommer et tidspunkt hen til. Altså, jeg er ikke lige sikker på. Ja, jo, vi kan bare gøre det herfra. Hvis vi har T2 er lige med T0 plus A gange med E i minus K gange lille T2. Kan vi isolere i den her del. E, det der var der. Og så får vi T2 minus T0. Divideret med A, og det er lige med E i K minus K faktisk gange med T2, min lille T2. Og så skal vi adskille E med dens potens, og det gør vi med log. Og ja, så ender vi egentlig bare med at sige, at det er reglen, hvor at log er et tal med noget over sig. Det er det samme som log af det her tal, så det vil sige a og b her, gange med det tal, så de kan blive adskilt. Det bruger vi her, og gør vi alt det her, og så er der en lang proces, hvor vi lige skal isolere, gange sammen og regne med matematik. Og det så får vi k til simpelthen at være 0,05 og 5 og en masse andre tal. Det her er en forkortning af den. Og så har vi sådan set fået A og K, og den bruger vi også til næste opgave. Eller til næste del af opgaven, som er B
Du skal bestemme væskens temperatur 40 minutter efter afkølingens begyndelse. Og det gør vi sådan her. Vi laver en ny ting herover, som vi lagde herover. Vi kalder den lille t 3. Vi gør det sådan her. Lille t 3. Og det vi skal så finde, det er T3, stort T3. Lille T3, det ved vi er 40, fordi vi får at vide, at det går 40 minutter. Det her, det kender vi ikke til endnu. Så vi sætter formen op, som vi har gjort mange gange før. Og så begynder vi simpelthen bare at regne. Vi tager T3 er lige med T0. Vi kan faktisk bare begynde at sætte værdierne med det samme, tænker jeg. Så T3 er lige med 24 plus 56, det kender vi fra før. Gange med E, ellers tal, det kender vi også godt. Vi har den bare sådan her. Opløftet i minus 0,55. Gange med 40, som jo er tiden, T3. Og så kan vi simpelthen bare regne det sammen, og det giver T3 er lige med 30,1415. Sådan der. Så runder mig op. Og det er B. Så til sidst så skal vi lave C, som går ud på, at du skal bestemme den tid, det tager for at afkøle væsken fra 70 grader til 30. Og for at gøre det, starter vi simpelthen bare med at erklære, at vi har en ny ting, der hedder T4, som er lige med 70. Stort T og lille T4, som vi simpelthen ikke kender. Og så sender vi vores formel op igen. T4 er lige med T0 plus A gange med E opløftet i minus K gange T4. Så begynder vi at isolere, og det har vi gjort gang før. Og denne gang skal vi ende med at isolere et lille t, og så får vi det til at være t minus t i ja, lille t4 lige med 3. 5,6. Og når vi har fået det frem, det er dejligt nok, så skal vi dog bruge lidt mere, fordi vi skal også have sagt, vi skal så også gå fra, så nu har vi sagt det her, minus det her til her, har været 70, så jeg ved ikke, hvorfor lige fik en brain fra, og den her har været 30, men det er simpelthen fra 70 til 4, nej, den er altså 27, 24, og det er simpelthen til 30, vi skal have. Okay, så nu gør vi det fra 30 til 24, og så tager vi den tal, og så fjerner vi det fra det andet. Det gør vi ret simpelt igen ved at bare lave den helt samme proces som før. Vi tager tallene, og så ender vi med at få et nyt t-nummer, kaldet t5, som er 40,44. Og det gør vi så de her to tal, og minus den med hinanden, så 40,44. Minus 3,56, hvilket giver 36,88, i hvert fald når man ikke runder op. Og det her, altså den mængde minutter, det tager for den her væske at blive så kold, som den gjorde. Jamen super.